Jeg var født i København, men jeg var opvokset i Vordingborg. Svend Petersen har haft et forrygende liv under Hollywoods himmel som ansat på The Beverly Hills Hotel, som han kalder det mest kendte hotel i verden. Alright, are you jumping in now? Hotellet er ikke bare kendt. Det er som et andet hjem for alverdens filmstjerner. Hvis man bor på et værelse her på The Beverly Hills Hotel, så er der en god chance for, at man kommer til at ligge i en seng eller sidde i en stol, hvor en eller anden berømthed har ligget eller siddet. Det er virkelig stjernernes hotel. 1, 2, 3. Come on. 1, 2, 3, jump. Og hvis man er chef for hotellets berømte pool, så har man mødt dem alle. Det opdagede han fra sin første dag her for mere end 40 år siden, da en kvinde sagde goddag. Så tænkte jeg, det var sgu da mere end man var for pokker. Og der sank det først i, hvem det var, jeg havde snakket med. Og det er sådan, det er helt utroligt. Ligesom dengang The Beatles, de var her. The Beatles kom ned til poolen i forklædning for at slippe forbi hysteriske fans. Så de kom ind ad bagdøren, så tænkte jeg så, tak skal du have. Jeg kender ikke nogen af dem. Hvem er hvem? Så tog de så skægget af, og så tog de så hatten af. Så vidste jeg godt, hvem det var. Here you go! Poolmaster Petersen er tidligere elitesvømmer. Hey, you are! Så god, at han underviste den berømte skuespiller Faye Dunaway i Crawl før en filmrolle. Hun kom senere forbi med en Oscar. Det var mægtig skægt. Svend Petersen kom til Amerika, fordi det var svært at finde arbejde i Danmark i 50'erne. Nu er han ved sin omgang med Hollywoods stjerner efterhånden selv blevet en slags stjerne. I en glasmontre fejrer hotellet poolmasteren, der engang flyttede med en filmkarriere, og gæsterne ser ud til at vide, hvem han er, når de beder om at blive fotograferet med ham nede ved poolen. There it is. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Det bliver meget svært, når man ikke skal sige, nu arbejder jeg ikke mere. En drøm har den 70-årige Petersen dog ikke fået opfyldt, at få lov til at bo på The Beverly Hills Hotel. Never. Jeg har aldrig boet her på hotellet. Jeg har altid gerne ville. Kick your feet, kick your feet. He can't hear anything. He's under the water. There you go.